Jeg var stadig på luft fra i aftes, da jeg traf dig. Du ved ikke, hvad i aftes betyder. Jeg piskede horden af tyroner afsted over sletten, da sandet indhentede mig. Jeg døde i sandet. Mine tyroner døde. I dag lever jeg. Det er, hvad i aftes er. Du var der ikke, siger du. Nej, du var ikke på sletten. Du var ikke på planeten. Du var ikke i skødet på din fader, i din moder. Ikke en bevidst tanke for din herkomst. Men der mødte jeg dig på sletten, mens jeg døde. Sådan er kærligheden. Du elsker mig ikke, siger du. Men hvordan skulle du også kunne det? Du har kun lige mødt mig. Du ved ikke, hvem jeg er. Du elsker en anden elsker, som du må. Det vil høre op. Gårdsdagen vil have været begyndelsen på enden, eller morgendagen vil. Præcision er ikke vigtig, når konvergensen står for døren. Se bare på konstellationerne, hvorfra skal de betragtes for at stå på linje. Måske nu er det afgørende øjeblik, det er uden betydning for os begge. Sand vil tage mig igen, og jeg vil vente, indtil du elsker mig, og så vil jeg vende tilbage for at udleve resten af dit liv. Mine tyroner venter, min elskede.